Det, der er fantastisk ved at designer, det er, at du kan få lov til at røre ved folks følelser. Man får lov til at kreere noget, som rigtig, rigtig mange mennesker bruger i det daglige. Det synes jeg, det er ligesom essensen i at være designer. Mit navn er Claus Bellinger Didriksen. Jeg er chefdesigner. Da vi startede Bellinger tilbage i 2003, der var det jo kun mig og min kone i designafdelingen. Og jeg tror helt klart det, at vi kom udefra, uden nogen designuddannelse eller brilleuddannelse, at vi kunne tilføre det her nye til brillebranchen, som ikke var set før. Den der. Det kunne da også være super fedt. Tropical Colors. En af de to der, Ja. for at give den ekstra gas. Den her bruger vi jo i dag. Den er super fed. Den der. Og den gule, den kom derfra, den gule havde på et tidspunkt. Ja. Jamen inspirationen kommer løbende, og inspirationen kommer mange forskellige steder fra. Den kan komme, når jeg sidder i et fly på vej til Asien, eller jeg kan sidde og læse et blad, eller gå tur med min hund søndag morgen nede ved vandet. Så inspirationerne kommer, og idéerne kommer hele tiden. Sidde og arbejde i 3D-programmer, er ikke noget, vi kunne tidligere. Så det med, at Peter er kommet ind i designteamet, har helt klart åbnet op for nogle nye muligheder og nogle nye veje, vi kan gå rent designmæssigt. Vi kan godt farve inde i hullet og kanten med sammen. Den kommer så, bliver bagsiden også rød. Og herinde kan vi også farve. Ja, der kan også farve. Ja. Og hvad kører vi tykkelse på heroppe? 1,8. Så front. Men så kan du ikke lave det i titanium, så skal du lave det i stainless steel. Peter er designuddannet og har helt klart nogle andre kompetencer, som vi ikke har. Hvad så med den plads, skal ligge inde i? Ja, den kunne man folde med også. Du kunne godt lave et fold, der var sådan her. Ja. Det er ikke sikkert, den kan det. Jeg tror, det var lettere at skrue dem sammen. Når vi så har fastlagt os på, hvordan en facon eller en brille skal se ud, jamen så blev der så lavet en model, en råmodel af det her produkt. Og når man designer briller, så betyder 1 millimeter eller 2 rigtig meget. Derefter bliver det endelige produkt så lavet. Når brillen så slutligt kommer færdigt retur fra producenten af, bliver den igen taget frem og tjekket, passer alle målene, passer alle farverne, passer alle detaljerne på brillen. Og vi bruger selvfølgelig modeller, vi bruger mennesker her i huset til at prøve vores briller af på, fordi det er vigtigt, at vi kan lave briller til alle typer mennesker. Jamen, den ser fint ud også. Super fed. Ja, en god mellemting der. Så skal vi prøve... Og lige smelter over næsen. Og stangen er fed. Jamen for mig, der bliver produktet ligesom afleveret og sluttet, når vi er på vores messe enten i Paris eller Milano. Det er ligesom der, hvor jeg afgiver ansvaret for produktet, og så ligger det hos vores sælgere, som skal sælge produktet. Så skal vi bare bede Frank om at pakke det ned, og så er det klar til at komme til Milano-messen. Jo. Når vi har haft en af vores store messer, jamen dagen efter vi kommer hjem igen, jamen så er vi allerede i messemode til næste messe.